Det bliver en meget speciel udgave af Curlingklubben i dag. Og jeg popper, pop, pop. Jeg siger popcorn, det er popradio. Pop, hvad pop, er det, der foregår? Pop, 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 pop. Hvad? Pop, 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 pop. Jeg kan mærke, at det, der er sket, det er, at vi den anden dag her i Køkkenklubben morer os rigtig meget med, at der var nogle af vores meget dygtige lydteknikere, der var gået i studiet en aften og indspillet noget. Er det deres straf? Ja, men det er jo som om, vi ikke rigtig var opmærksomme på konsekvenserne, fordi at vi fik lavet sjov med dem. Og nu er det lidt som om, at de måske lyder en lille smule anderledes ude i jeres ende radioen. Og så står I og tager hævn over for os i radioen. Ja, vi vil da gerne være de første til at sige undskyld. Det er vi meget, meget ked af. Skal vi lige sætte nummer på, sige undskyld, og så håber vi, at de har fikset det her til bagefter. Prøv lige at kalde mig far. Hej far. Klam. P3.